Frank, du er jo en af de festivalsansvarlige her hos Haslev Festdag, ja. Og I samarbejder jo sammen med Billetsalg.dk. Er der nogen speciel grund til, at I samarbejder sammen med Billetsalg.dk? Jamen, jeg synes, det er et godt samarbejde, jeg har med Brian og de andre på, inde på Billetsalg.dk. De er mega service-minded, og i de år, vi har haft brugt Billetsalg.dk, så hvis der har været nogle udfordringer, så er de blevet løst ret hurtigt. De har været med ude, når vi har startet op i starten, hvor vi var lidt i tvivl, hvor vi var nye. Der kom Brian, tror jeg, var først, der kom ud alene faktisk. Måske har han haft nogen med i nogle år også til at hjælpe os i gang med lige, hvordan man gør det med at scanne billetter og finde forsvundne billetter i systemet og sådan noget. Så det vil sige, at Billetsalg.dk har faktisk været med til også at løfte jer i en positiv retning? Ja, helt klart. Vi er blevet mere moderne i forhold til, at vi kan scanne billetter via telefoner og alt muligt, som man gør de store steder. Så ja, det synes jeg er helt. Så hvad er din oplevelse af samarbejdet? Den er super god. Så det jeg kun anbefale. Reno, ja. Du er jo indgangsansvarlig hernede hos Haslev Festdag, og I bruger jo Billetsalg.dk til at håndtere jeres billetter. Ja, det er rigtigt. Hvad har din oplevelse været af indscanning? Jamen, den har været rigtig god. Det virker. Så længe internettet er der, så kører det bare. Ja. Og så er det dem, der bruger scannerne, der sidder i indgangen, de har jo siddet der i en del år efterhånden, så de kender jo til det, og så det plejer at køre perfekt. Så du vil gerne anbefale Billetsalg.dk? Det vil jeg gerne, ja. Perfekt. Så tak.